Velkommen til anden film omkring stile. Og nu er vi nået til modernismens modsætning, som er postmodernismen, altså alt det, der kom efter modernismen. De her stile, de er stadig herskende, men det var altså, hvor modernismen, der ligesom herskede rigtig meget i 50'erne, så kom postmodernismen faktisk som noget af det første med pop art, og ligesom begynder at have en modreaktion mod modernismen. Vi skal kigge på 2 stile herindenfor, som der bliver lavet webdesign i dag, og det er brutalisme og antidesign. Først så starter vi lige med sådan et moodboard, som jeg har skrabet sammen omkring postmodernisme, som I kan slå op. Og når I slår det op, så ligesom med alle mulige andre stile, så er det jo ikke kun noget, der har med grafisk design at gøre. Det har sådan noget med filosofi og arkitektur og poesi og politik at gøre og repræsentere nogle forskellige værdier. Men her har vi altså sådan et typisk postmodernistisk moodboard fra, hvad kan man sige, 80'erne, hvor det nok var ligesom, altså postmodernismen havde sin guldalder. Hvis I kender Palast, den bygning, der ligger her i København, så er det jo sådan en gammel klassicistisk bygning, som er blevet dekoreret med sådan både kraftige farver og pastelfarver, og det var sådan en typisk postmodernistisk ting, som stilen den ligesom opstod her efter modernismen. Men ellers så var der også dengang Raycon Magazine. Heroppe, der har vi et layout, og hvis vi lige sammen, det har vi også herinde, det her det er et layout for det her Raycon Magazine, som er designet af en kendt grafisk designer, der hedder David Carson, som er blevet rigtig meget indbegrebet af dekonstruktivisme, som er en gren under postmodernisme. Og hvis vi sammenligner med modernisme, ja, så har vi jo ikke noget grid her. Vi har heller ikke en skrift, der er nem at læse. Og vi har heller ikke et tydeligt hierarki. Hvad fanden er det egentlig, vi kigger på her? Sammen herovre her har vi en sko. Der er masser af ornamenter. Vi har godt nok de geometriske og, hvad kan vi sige, klare farver, som vi også havde i modernismen, men de ligger i sådan en langt større rod og er blevet sådan, her især på den her sko, rigtig meget noget, der ikke har nogen funktion, nærmere det modsatte. Altså det gør skoen ikke får nogen funktion. Så det er altså sådan, det klassiske postmodernisme ser ud. Hvis vi lige kigger på Raycon Magazine, som virkelig er et sted, hvor man kan sige, at alle regler bliver brudt, alle konventioner bliver brudt, der er ikke noget, der er funktionelt her. Jamen så har vi skrift, som er sat til ikke at blive læst, men som er sat til at give en følelse. Og herover det var simpelthen en artikel, da han læste den igennem, så synes han, den var så kedelig, at han satte den i en skrift, der hedder dingbats, som jo er de her dingbats, det er sådan nogle små ornamenter, I kan se dem her øverst, til at ligesom, ja, netop at putte ornamenter ind i sit layout, så det er en skrift, der ikke kan læses. Faktisk så kan man, hvis man har mulighed for det, copy-paste den her tekst, og så konvertere skriften fra dingbats til for eksempel Arial eller Times New Roman, altså en skrift, som tilhører modernismen, som er nem at læse, og så er det rent faktisk en artikel, man kan læse. Men han brød alle konventioner. Der var også på et tidspunkt, han skulle tage et portræt af en meget kendt musiker, og så i stedet for at tage et portræt af ansigtet, så tog han et billede af fødderne, fordi han syntes, det var meget mere udtryksfuldt, hvordan den her kunstner stod lidt med sine fødder indad og virkede lidt introvert. Så her har vi altså form følger ikke funktion. Vi har det personlige udtryk. Vi er væk fra det universelle maskinlavede udtryk. Og så masser af ekspressive streger, som vi kan se hernede. Farver bliver blandet sammen på alle mulige måder. Og det betyder også, at i den her postmodernisme, så har vi ikke rigtig regler på samme måde, som vi har i modernismen, hvor vi ligesom kan sige, at der er nogle bestemte skrifter, der er nogle bestemte farver. Så samler postmodernismen inspiration alle mulige steder fra, og kan have alle mulige forskellige udtryk. Men det, der ligesom er kendetegnet, det er netop, at det er, hvad kan man sige, antimodernisme, det er antidesign og det personlige udtryk, som i den grad kommer frem.
Så vi bevæger os måske også lidt mere over i, eller vi bevæger os over i det mere sådan kunstneriske udtryk. Her har jeg samlet alle mulige super fede måder, man kan beskrive de her designprincipper på. Og det er selvfølgelig bare at gemme den her og copy-paste, så du begynder at udtrykke dig professionelt omkring stil og udtryk. Men bare lige for at tage dem fra en ende af, så bryder man de regler, der blev opbygget under modernismen og funktionalismen, altså det vi kiggede på i den første film. Form følger ikke funktion. Ekspressivt design, hvor udtryk vægtes højere end funktion. Funktionen kan direkte ignoreres, som vi også så på moodboardet. Virker for de fleste mere venligt og mere humoristisk end modernistisk design. Det kan virke nostalgisk og varmt. Og det er faktisk også en af de ting, der er ved postmodernismen, det er, at der er ret meget ironi og humor i det som regel. Der kan også være noget protest i det, og ja, som sagt ironi. Så er der dekoration og ekspressiv form og det personlige udtryk. Det er også i stik modsætning til modernismen. Illustrationer erstatter fotografiet, så her vil vi gerne have den håndtegnede, ekspressive illustration. Og så mixer man gerne medier, og man mixer gerne illustrationer med typografi, og man har mange forskellige typografier inde, som jeg skal se, der står noget omkring herover. Altså ikke bare en funktionel typografi, som kan bruges i forskellige styles og størrelser. Elementer kan tages alle steder fra og mixes, låner referencer og bruger dem satirisk. Hvert element bliver dekonstrueret og bliver tillagt kulturel og politisk mening. En rose er ikke bare en rose. Så der ligger altså nogle værdier i det her design. Gerne nogle protester. Der bliver brugt mange forskellige skrifter, og det er ikke unormalt, at teksten ikke kan læses, som vi også så i eksemplet med David Carsons Raygun Magazine på det forrige slide. Repræsentationen, formgivningen af et ord bliver prioriteret højere end ordets mening. Så det her med, man skal ikke nødvendigvis kunne læse en overskrift, men det her med, at den måske bliver klattet på, eller der bliver brugt alle mulige forskellige farver eller ornamenter ind i måden, teksten bliver skrevet på, det er vigtigere end selve ordet. Altså det her udtryk er vigtigere end selve ordet. Typografi kan være selvrefererende og have alternative budskaber. Der bliver hentet inspiration fra gaden, f.eks. typografi fra en bilvask eller lignende. Tekst og layout sættes intuitivt, og der bruges ikke matematiske systemer eller grids. Og den her, den er sådan grayed out, den er blevet grå. Den her, hvor der står nye teknikker som phototypesetting, gør det muligt at arbejde med mere ekspressivt med skrift. Og det var altså en teknik, som kom ind her i slutningen af 70'erne, start 80'erne, som gjorde, at man lige pludselig kunne arbejde på en helt anden måde med layout. Og det betød selvfølgelig også, at der blev eksperimenteret rigtig meget med den her nye teknik. Det bliver der nærmest hver gang, der kommer en ny teknik, så påvirker det grafiske udtryk, og det bliver, sætter ligesom sit afsæt i tiden. Her er en masse forskellige links, hvis I gerne vil læse mere om postmodernisme. Her er noget omkring Fillmore. Her typography eclecticism, postmodernisme og vernacular design. Som altså, der findes jo enormt mange stile under postmodernismen, ligesom modernismen også er det her brede begreb for funktionelt design, så postmodernismen ligesom det her brede begreb for det stik modsatte af funktionelt design, for provokerende, ekspressivt design, der bryder alle konventioner. Og der findes selvfølgelig enormt mange stile op igennem tiden, hvor man ligesom har arbejdet på den måde. Nutidig design, så har vi brutalisme og antidesign, som I også kan læse enormt meget omkring. Og jeg synes næsten lige, vi skal se den her side. Unable to connect. Nå, super ærgerligt. Jeg ved ikke, om det er, fordi den ikke eksisterer længere. Nogle gange så... Vi må prøve igen i morgen. Hov.
Men her står der lidt omkring antidesign og brutalisme, altså designprincipper, som I kan bruge og beskrive jeres udtryk med, eller det udtryk, som I ser. Antidesign er ofte refereret til som brutalistisk design, men de to stile har forskelligt mål og bliver udtrykt forskelligt. Og brutalismen, den tager sin filosofi fra en tidligere arkitektonisk bevægelse. Stilen forsøger bevidst at se rå, tilfældigt og usminket ud og genbruger elementer fra tidlig 1990'er webdesign. Og det, ja, brutalismen var den her arkitektoniske retning, hvor man brugte meget beton, eller havde konstruktionen sådan super tydeligt. Og det er egentlig også det, der ligesom er en gren inden for brutalistisk webdesign, der er nemlig ligesom to grene af den her retning, som simpelthen går på, at man har skrællet helt ind til benet, og man på en eller anden måde kan se ligesom strukturen af webdesignet. Altså man for eksempel kan se gridet, og før i tiden så designede man med frames, så gjorde man det måske tydeligt, at der var de her frames. Men som der står her i det næste punkt, webbrutalisme er begyndt at ændre betydning og bevæge sig væk fra den oprindelige filosofi, fra den arkitektoniske bevægelse. I stedet for at fokusere på ustylede, altså ikke stylede brugergrænseflader, er nogle designere begyndt at fortolke eller bruge brutalisme som en rebelsk modstand mod oversimplificerede, minimalistiske mainstreams design ved bevidst at skabe grimme, forvirrende eller komplekse brugergrænseflader. Og I har helt sikkert på et tidspunkt stødt på et webdesign, som var tegnet eller designet antidesign eller brutalistisk. Og I kan læse mere, har jeg lagt nogle link ind her, omkring den her stil. Her kan I se, her er der flere forskellige sites, som er designet brutalistisk, og hvor altså, vi er meget langt væk fra det mainstream webdesign. Det er svært at se, hvad man skal. Det her det er en startside. Hvad man skal herinde, skal man klikke på billederne. Hvor er menuen? Hvor er alle de der brugervenlige UI-elementer, som vi så i modernismen? De er her altså ikke. Det hele er bare fuldstændig antidesignet. Så det var postmodernisme. Vi ses i den næste film, som skal handle om retrodesign.